for den 1,98, men altså næsten 300 kroner for. Altså ikke lige noget, når de finder. Den er fra 1978, altså jeg er helt fra computeren, så også derfor jeg har købt den, der så den. Hvis du kan være bare så så koster 400 kroner. Hvor meget den koster, for nogle gange bliver jeg bare nødt til at købe den. Så få den, den ligger der. Det var fordi i starten, der AMD, de fik, da IBM kom med deres første PC der, den der 8086, så lavede de en aftale med myndigheder, amerikanske myndigheder, at AMD Advanced Micro Devices, de ville få lov til at kopiere Intel CPU'er. Det gjorde de altså kun lige i starten, så der findes altså samme design. Altså selvom der står AMD, så er det en Intel, det er nøjagtigt det samme design. Det er bare lavet på AMD, der også findes også AMD 286, tror jeg. Det er Intel 1978. Det er en af de der helt originale. Så, som klar, man skal passe på de der ben, de må jo så ikke blive bukket og skader sig. Jeg har købt den her, jeg tror den her virker der. Jeg har givet næsten 300 kroner for den her. Der står også et eller andet nummer, jeg kan ikke se noget, fordi jeg er træt. Der står et eller andet der. Nej, der står 88311. FM, det kan være, står der BM eller sådan noget, det kan være en eller anden form for serienummer. Står også noget der. Ej, det er en, det er så, der er også en, det er så bare ikke den første. Den første hedder en 8086. Den der, det er sådan lidt discount udgave. Det er den, der sad i. Det er noget med et eller andet, den er lidt mindre register, og der er et eller andet i, de gjorde, de ikke havde puttet på. Den er main til den der 8086 original. Der er bare noget på, som der ikke er på den her. Der gør, at den er lidt billigere. Det er sådan nogle antistatisk poser og sådan noget. Jeg skal også finde ud af, hvor køber man sådan nogle. Så den virker skam nok, den her. Så man kan godt købe sådan en gammel en, der er defekt. Simpelthen for at få for eksempel den der 286, sådan her, en til 286 computer, som starter med en sort skærm. Det vil så sige, at CPU'en virker måske. Ja, så havde jeg også, jeg har også sådan en Intel, den ligger så der, en 1.6, den sjældne en, der hedder 1.86, jeg tror aldrig nogen, der har lavet sådan en rigtig computer med den. Og der er også noget, der hedder 1.86, som kom efter 4.86, den ligger der i, og også skrevet 300 kroner for den. Så, jeg har ikke nogen, Intel 8088 eller 8086, sådan nogle der. Altså sådan nogle finder man altså, det er ikke sådan lige til at få fat på. 386 og 486. Det er ikke nogen, man lige man falder over. Derfor kan det godt være en god idé at bare købe det. Bare simpelthen for at få fat på harddisken. Nej, få fat på CPU'en. Den der, og det er endda en af de første, der er noget, det er 486 DX33, det er så de andre, så DX4, nej, de hedder så DX2, DX2 100 MHz eller 120. Der er også DX4, det er så en af de allerførste, der, den hedder bare DX33, men det kan man læse om
på Wikipedia, er de der. Og det er vist den, det er en Pentium 2 maskine. Altså Pentium 2, den er så nyere end både Pentium. Men alligevel, det er at få en Pentium 2 maskine, der virker. Også bare få fat i en, en Pentium 2 med Windows 95 eller 98, noget der virker, sådan, så kan man få en fornemmelse. Det er altså ikke nemt, altså det kan du altså ikke om 30 år. Om 30 år kan du ikke lige finde sådan en Pentium 2 computer med Windows 95 eller 98. Så sådan nogle ældre mindre, de er altså, de er døde og borte til den tid. Om 30 år lever sådan nogle ældre mænd ikke på 50-60 år, så er de i hvert fald 90 år gamle og sådan. Ja, så dukker der en også en ældre mand der, som 50-60 år, der har samlet på sådan en masse. Og så bliver han nu så også 80-90 år en gang og går bort. Og så har nogle børn, eller så dukker der også noget deroppe lige pludselig en masse. Om 20-30 år dukker der sådan en lager af en masse gamle hardware. På den måde dukker de op sådan stille og roligt, men så meget bliver så bare smidt i affald. Se, der er sådan en gammel, det er en original Pentium. Det er en Pentium 75 MHz. Gammel IBM PC 33 Pentium. Men den er altså nyere end 486 og 386, så den er, altså ikke, den er selvfølgelig gammel, den er fra. Den er fra i omkring år 2000, lidt før 2000. 1990, starten af 1990'erne måske. Jeg tror, de første Pentium, de kom i 1989'erne, så det er altså helt i starten af 1990'erne, så det er altså en gammel en. Så det, det kunne være en god idé at købe sådan en. Så problemet, jeg har bare ikke sådan lige penge til det. Så man er jo ikke så mange 900 kroner. Ja, så står testet okay, fremstår pænt, har dog følgende mangler. 5,25 tommer drev er knækket i den ene side, så den sidder løs. IBM logoet mangler. Installeret med DOS 6,2 og Windows 3,1, det er så allerældste. Windows 3,11 der. Nej, 3,1. Og en gammel DOS. Så det kunne godt være en god idé at købe sådan nogle. Jeg har bare ikke penge til det. Nu. Det er en første generations Pentium 75 MHz. Nej, jeg tror, den første, den lavede så 60 eller 66. Så PC, DOS, alt muligt. Men jeg har ikke arbejdet med PC på den måde. Jeg ved ikke, hvordan det er sådan. Så man har lige om 20 år lige fået fat på sådan en. Det gør man altså ikke lige. Men jeg mangler altså noget til at spille på. Og begynde, og der er så noget, der er knækket. Jeg har bare kigget på mange af hans computer. Så der er noget, der er fejl og mangler på alle sammen. Og så de fine, men så er det ikke det. Så er det ditten, så er det ene knækket. Det der, at der mangler et IBM-logo, det er jo så en kæmpe fejl, hvis man skulle sælge den. Der vil folk altså godt have sådan et IBM-logo på. Ja, det svarer til en gammel Mercedes der, hvor der ikke er Mercedes-mærker eller nummer på. Ej, jeg har kigget lidt på det, men prisen der er så lidt under 1000, det er okay. Så, men jeg tror, det er nogen, der er sådan, ja, det er sådan en, der har rigtig forstand på det. Hvis han ikke kan få det til at virke, jamen så er der nok heller ikke andre, der kan. Så man skal også lige tænke sig lidt om. Ej,
han har mange af de gamle der til salg, og der er altid der er ikke nogen af dem, der er rengjort. Det er sådan lidt mærkeligt, hvorfor de ikke har lige gjort rent den i. Og så er der det ene knække der, det ene knække der, og så virker den ene der, og den anden kan ikke finde harddisken, og så det, jeg synes, det lyder lidt som en suspekt der. Hvorfor han har så mange fejlfyldte gamle maskiner? Hvorfor han har så mange der? Måske der er sælgere på eBay, som sælger på eBay til ulandet af sådan gamle computer. Så det jeg kommer til at købe for 30-40.000, men det også skal også have et sted at have dem, jo. Så skal jeg også have alarm på en lejlighed. Jeg kan ikke have 50.000 kroner eller 100.000 kroner gamle computer uden at have alarm på. Så optage det alt sammen på video og lægge ud til alle mulige. Flere 100.000 kigger på det. Nej, de kan også stå, man kan leje sådan noget lagerhotel. Man kan leje lagerhotel, der er aflåst med kameraovervågning og sådan ting. Det fylder ikke så meget, det er jo få kvadratmeter. Så kunne også, jeg skal også ud og rejse sådan noget. Så. Nej, man skal også tænke på det, man optager for sit. Man optager jo alle ting, man har i sit private hjem, jo. Altså man køber sådan 40 gamle PC'er, det er jo ikke sådan værdi enkelt sådan rigtigt, men det er jo samlet, har det jo mange penge, jo. Og lige pludselig man har for over 100.000. Så der er sådan en gammel en. i7-950. Det er den første generations. Det er den første generations i7. Altså hvis jeg skulle have en i hver generation, det er jo første generation, og anden, og tredje, fjerde, femte, sjette, syvende, ottende, niende, tiende, elfte, tolvte. Han har så flere af dem. Det er faktisk den CPU, jeg vil købe. Jeg kan ikke læse skrift. Det er simpelthen for svagt. Jeg er træt, mine øjne er træt. Der står en masse, jeg kan ikke læse det. Nej, det er en mulig information, hvad det er. På måske. Så som sagt, deres navn og adresse står der. Det der PC1 sælges for mit firma, der har overtaget et lager af. Der står R, brugte computer. Der skal nok stå F, lager F, F, der står brugte computer, der skal sælges videre for at dække et konkursbo. Der kan blive modtaget kvittering på den er købt her, men der er ingen garanti. Trænger til en våd klud med en fin stand. Prisen kan godt forhandles lidt. Det er sådan en gammel, så man kan nok også få for 800. Så du er jeg kan lige gemme det. Jeg skal ikke til at købe sådan noget der nu. Men der er så mange ting. Der er mange forskellige. Der er en der er solgt. Så er der sådan en gammel i7-920. Det er faktisk den der CPU, jeg har her. i7-920.
tror, det er den, der ligger der. Der er det, det er den der. Ligger der. LGA. Om den virker, det ved man jo ikke. Så det smitter. Yes, Intel Core i7-920. Det er sådan en der. 2,66 GHz. Altså, der er mange før dem, selvom det er den første generation. Der er altså både quad-core, quad, og dual, Intel Duo 2, og så alle de der Pentium 1, 2, 3 og 4. Så den her, der er rigtig meget teknologi, selvom det er en første generations i7. Altså, rigtig meget super, super avanceret. Selvom det er en første generations, den er så kompliceret inde i, at kun eksperter nærmest forstår, hvordan den virker der. Og så er den endda ondt, så er den gammel. Så det er virkelig, det er super, hvordan man laver sådan nogle CPU'er. Se på min computer presset igen. Jeg er møghammer i irriteren. Yes, ved du hvad? Bare gå i seng klokken. Jeg har to nu. Så nu står den og blinker. Som om den er ikke slukket. Den er sådan gået dvale på en eller anden måde. Så et eller andet dag, så starter den altså ikke op igen, når jeg gør det der.